hvem er jeg så? Jeg er transkønnet kvinde. Jeg er en LGBT-person. Jeg er mig selv 100% autentisk. Og i dag er jeg også valgt at fremvise det uperfekte. Det er netop det, som mange føler sig bundet af de normer, vi har i samfundet. De føler sig bundet af at skulle være på en bestemt måde, for at andre kan acceptere det. Men virkeligheden er, at det er jo kun andre mennesker, der vil have det. Det er jo ikke en selv. Og det bør man huske på. Jeg bliver ikke til mindre kvinde af, at folk ikke synes, jeg er kvinde nok. Jeg bliver ikke til mindre LGBT-person af at sige, at jeg ikke er det, eller forsøge at fordreje virkeligheden. Jeg får meget mere ud af at stå frem, være autentisk og være, som jeg nogle gange er, eller kunne være til hverdag. Og det tror jeg er noget, rigtig mange kunne bruge til noget. Fordi det er en kendsgerning, at både nogle LGBT-personer af forskellige art, og også transkønnede kvinder, og for den sags skyld også heteronormative mennesker, at de tit føler sig bundet af at skulle være på en bestemt måde, eller skulle leve op til nogle bestemte normer om udseende, alt muligt andet. Men virkeligheden er, at det jo nærmest intet betyder. Det, der betyder noget, det er, at man er tilpas med sig selv. At man tør stå ved sig selv. At man ikke lader sig styre af, hvad andre synes, man skal være, eller leve op til. Peace, love and life.